Velkommen, Andreas Bøge. Tak. Okay, Andreas. Du skal tale for os. Det satsede jeg også på, ja. Og jeg kan godt se, at du er lidt shaky. Ja. Ja. Det er fordi, at dagens emne er rustet, så derfor er det sjovt. Man ødelægger enhver joke ved at forklare den. Ja, jeg, men de forstod den jo ikke. Fedt. Prøv at sige den igen, så ved de det ikke. Okay. For så griner folk, tror jeg. Jeg kan se, at du er lidt shaky i dag, Andreas. Ja. Fedt, tak for det. Okay, Andreas, du skal tale. Kan du ikke lige give sådan 5 keywords? Hvad er det, vi skal høre? 5 keywords? Ja. vi skal ikke være på automatpilot. Vi skal snakke om tro. Vi skal snakke om... vi skal rystes. Vil du have 5 keywords? Ja, det var det, jeg bad om. Nå. Så Jesus er Jesus. Som okay, fedt. Jeg vil gerne bede for dig, og så skal du take it away. Tak for det. Far i himlen, tak fordi at du har sendt Andreas her. Jeg beder dig om, at du må velsigne alt det, han skal sige. Jeg beder dig om, at det må være dit ord, som kommer fra Andreas. Far, jeg beder dig om, at du må åbne vores hjerter, så vi kan høre det, du har at sige til os. Helligånd, jeg beder dig om, at du må åbne vores ører, så vi kan lytte. Og jeg beder dig om, at vi må kunne tage imod det og bruge det. Velsign Andreas og vær med i dit held og mægtige navn. Amen. Amen. Og alle de hellige svarede. Amen. Værsgo. Det er det, I lærte den her uge. Jeg tager den her med. Tak for det, Peter. Hold da op. Man tager godt nok til formiddagsmøde her på Hjallerup. Det er da dejligt at se. Vi har et virkelig udfordrende tema for os i dag. Det har jeg i hvert fald synes, når jeg skulle forberede det her. Helt vildt udfordrende. Jeg ved ikke, hvad du sådan havde tænkt, da du sådan satte dig ind i det her telt i dag, her til formiddagsmøde. Om du sådan havde tænkt at sætte dig ind og sætte dig ned, og måske med en kop kaffe, og sådan tænkt, okay, så sidder jeg ved lige, hvad ham der teologfyren han har at sige. Slå lidt på automatpilot, og så er der snart middagsmad. Jeg ved ikke, hvad du har tænkt, men jeg tror godt, du kan tro om igen. Fordi det er det her budskab i dag alt for vigtigt til. Det er det alt for udfordrende til. Jesus han rystede mange gange de folk, som hørte på ham. Hans disciple de sad ofte måske og var i gang sådan med 15. bibeltime på en uge, og sad bare og lyttede på Jesus, og lige pludselig så begynder Jesus på en historie. Og de her disciple, de sådan sidder og tænkte, nå, jamen det er da egentlig en meget fin historie. Det er noget med nogle hyrder og nogle får. Og så lige pludselig så tager den her historie bare en drejning af en anden verden, og så sidder disciplene bare, hvad sagde han? Sagde Jesus virkelig, at Gud er som en tosset hyrde, som forlader 99 for at finde et får? Sagde han det? Eller sagde Jesus virkelig, at de jødiske ledere er som morderiske vingårdsmænd? Sagde han det? Jesus han rystede mennesker. Jeg ved ikke, hvad nummer bibeltime du er på i løbet af den her uge. Men jeg håber og beder til, at du ikke har slået automatpiloten på. For det er det her budskab alt for udfordrende til. Det er det alt for vigtigt til. Så skal vi ikke lige bede en gang mere om, at den her automatpilot, at han må få slukket for den. Jesus, jeg takker dig bare, fordi du er her i dag. Jesus, jeg beder dig om, at du må hjælpe os med at høre, hvad det er, du har at sige. Jesus, jeg beder dig om, at du må slå vores automatpilot fra. Amen. Vi skal have fat i et dejligt, dejligt, dejligt brev i dag. Nemlig Romerbrevet. Og det er simpelthen et af de... når folk de siger, ej, det er bare sådan et dejligt og godt brev, så sidder rigtig mange og tænker, oj, det er også et tungt brev. Og det er det også. Altså, det er også tungt. Men allermest som guld er tungt, for eksempel.
Det er et tungt brev. Men det er også fordi, det er Paulus, der har skrevet det. Og Paulus, han er, altså, vi kender mange af de andre disciple, sådan noget som Peter og sådan nogle som fisker og sådan noget. Men Paulus, han er farisæren, han er den udlærte, og han er også systematikeren. Og jeg tror, Paulus, han har siddet og tænkt, godt, ved du hvad, der mangler et eller andet, hvor vi sådan ligesom samler alt det vigtige ned i sådan noget sådan systematisk et eller andet, hvor det er, at vi ligesom går igennem alt det vigtige. Og det er det, Romerbrevet gør. Går igennem alt det vigtige. Vi skal ind i kapitel 10, der må folk bare gerne begynde at slå op, hvis de har sådan en med, for det er der, vi skal ind. Men Romerbrevet er bygget op på den måde, at Paulus han kommer simpelthen igennem alt det vigtige. Til at starte med, så er der sådan noget hilsner og noget temaet bliver ligesom slået an. Men så begynder Paulus ellers lige så stille at fortælle alt det vigtige. Han starter med at sige, at mennesket er under loven. Vi er syndere. Så går han videre til at fortælle om, at Jesus han heldigvis har gjort en masse godt for os, og at vi er frelst af tro. Så går han videre til at fortælle, hvordan er livet så under den nåde der? Han har de der famøse kapitler i 6, 7 og 8, hvor han siger, hvordan er livet så under loven, hvordan er livet under døden og under synden i omvendt rækkefølge eller sådan noget den stil. Og så kommer han videre hen til der, hvor vi er nu, hvor han fortæller om, hvad har Gud egentlig tænkt sig med alle de mennesker, som vi er omkring? Og til allersidst, så er der noget formaninger til kærlighed og sådan nogle ting. Men vi er her, midt i brevet. Når vi hopper ind i kapitel 10, så har vi hørt om, at vi er syndere. Vi har hørt om, at vi er frelst. Vi er frelst. Så alt det der, som vi nu skal til at høre, det har ikke noget med det at gøre. Det udspringer af det. Det udspringer af det. Romerbrevet kapitel 10. Vi får simpelthen slået en tone an først her. I kapitel 10, vers 1. Fordi Paulus han starter ud sådan her. Brødre, af hele mit hjerte ønsker jeg og beder til Gud om, at de må frelses. Paulus, han ser omkring sig og ser en masse mennesker, som er hans landsmænd. En masse af hans landsmænd, som faktisk er religiøse. Som faktisk betaler skat til Guds hus. Men som ikke tror til frelse. Lyder det bekendt? Lyder det bekendt? Det er Paulus' hjerte, at de må komme til tro. Og det er det, det skal handle om i dag. Vi skal starte ud. Vores tekst er fra vers 9 til vers 17. Og jeg skal sige, at det her bliver ikke sådan en bibeltime. Det er der nogen, der gør, som tager den sådan vers for vers, og så, hvad betyder det, hvad betyder det, hvad betyder det? Det skal vi en lille smule, men ikke særlig meget, fordi vi skal ind og have fat i, hvad er hjertet her? Hvad er det, Paulus vil sige til os? Hvad er det, Jesus vil sige til os i dag? I vers 9-13 står der sådan her, og jeg satser på, at det kommer op. Der er ikke nogen skærm, så jeg kan se det. Jeg satte der. Bum. Derop. Godt. Der står sådan her. For hvis du med din mund bekender, at Jesus er Herre, og at dit hjerte tror, at Gud har oprejst ham fra de døde, skal du frelses. For med hjertet tror man til retfærdighed, med munden bekender man til frelse. For skriften siger, ingen som tror på ham skal blive til skamme. Der er ingen forskel på jøder og grækere. Alle har samme herre. Rig nok for alle, som påkalder ham. For enhver, som påkalder herrens navn, skal frelses. Bibelen taler om tro og gør det rigtig mange steder. Okay, Andreas. Det havde vi ikke hørt før, hva'? Jesus siger det også helt vildt mange gange. Tro er mega afgørende. Og vi kan også finde på at sige det her for den her scene flere gange. Tro, det er afgørende. Ved du hvad? Du skal tro på Jesus, og det er det eneste, du skal. Men jeg ved ikke med dig, jeg synes ofte, jeg har siddet nede på sådan en stol, og så har jeg bare tænkt, okay, hvordan? Du siger, jeg skal tro, men hvordan? Paulus beskriver det egentlig dejligt, synes jeg her. Vers 9. For hvis du med din mund bekender, at Jesus er Herre, og i dit hjerte tror, at Gud har oprejst ham fra de døde, skal du frelses. Hvad handler det om? Hvis min mund bekender, at Jesus er Herre,
her. Ned i vers 13, så citerer Paulus et sted fra Joel, hvor han ligesom bruger ordet herre igen. En vers, som påkalder herrens navn. Og det, som han refererer her, er fra Gamle Testamente, hvor der faktisk står Guds navn. J-H-V-H, Jave, Jehova, eller hvordan man nu vælger at oversætte. Guds navn. En vær, som bekender, at Jesus er herre, Jesus er Gud, og tror i sit hjerte. Og hjertet er ofte ikke et udtryk for vores hjerte, men et udtryk for vores inderste. Det allerinderste i mig. I kender måske udtryk, at man kan have noget på hjertet. Det betyder, at det kommer allerinderst inde fra mig. Farisæerne står der på et tidspunkt, de tænkte i deres hjerte. De tænker ikke med deres hjerte, men det kommer allerinderst inde fra dem. Hvis du med din mund bekender, at Jesus er herre, og i dit hjerte allerinderst tror, at Gud har oprejst ham fra de døde, så skal du frelses. Hvis du vil tro det. Så kan man godt sidde og tænke, godt, okay, der bliver stillet to krav op nu, eller hvad? Jeg skal tro på noget, og så skal jeg vidne om et eller andet, skal sige et eller andet. Det kan man godt tænke, når man lige læser det her. Men jeg tror faktisk ikke, at det er tilfældet. Fordi i Bibelen er der simpelthen en kæmpe, stærk connection imellem mund og hjerte, og det skal vi også se ned igennem det her. En virkelig stærk forbindelse mellem mund og hjerte. Måske husker du, Jesus han siger et sted i Matteus evangeliet kapitel 12, hvor han siger, det som dit hjerte er fyldt af, det løber munden over med. Der er en virkelig stærk connection mellem mund og med hjerte. Det handler om tro. Nu vi har fat i tro, så er der et eller andet, som har fyldt mig de sidste lange stykke tid, som jeg har lyst til at dele med jer. Fordi jeg tror faktisk, at vi kommer til nogle gange at gøre det svært for mennesker at tro. Forkynder og sådan noget, og vi kan også godt sige det til hinanden, du skal bare tro på Jesus. Du skal bare tro på Jesus. Men når folk de kigger på os, når folk de ser vores fællesskaber, når folk de hører, hvordan vi snakker til hinanden, eller snakker om hinanden, eller snakker om dem, som ikke er her, så tror jeg faktisk, at de ser og hører noget andet. Så hører de, at okay, det kan godt være, at du skal tro, men ved du, at du skal være med i det her fællesskab også. Og så skal du være lidt ligesom os. Og så skal du ikke lige have de der fejl. Det, så dur det ikke. Og så skal du snakke ligesom os. Og så kan det måske være, at du kan få lov til at tro. Og så kan det måske være, at du kan få lov til at tro. Jeg tror simpelthen, at vi har gjort det svært for mennesker at tro. Måske gør vi det også svært for hinanden at tro. Men prøv at høre. Der er ingen klausul. Jesus han siger, du skal tro. Han siger ikke, ved du hvad, hvis det er, du lige får styr på det der, og lige får taget den kristne facade på, så kan du få lov til at komme til mig og tro. Det gør han ikke. Han siger bare, du skal tro. Du skal tro. Så kunne vi ikke måske hjælpe hinanden med at lade være med at stille alt muligt op. Og hjælpe hinanden med til at hjælpe hinanden med at lave nogle fællesskaber og snakke til hinanden og med hinanden og om de andre på en måde, så vi faktisk ikke bare siger, at det handler om at tro, men også viser det. Kan vi ikke hjælpe hinanden med at faktisk at gøre det lidt nemmere at komme til Jesus? Fordi det er ikke Jesus, der er noget i vejen med. Men jeg tror nogle gange, der er meget velmenende mennesker, og nogle gange er det mig, der stiller mig ind foran Jesus med løftet pegefinger. Måske ikke siger det, men antyder det. Du skal lige sådan og sådan der, og så kan du komme til Jesus. Så vi øver os i at gå til side, så Jesus han kan gøre det, han er bedst til. Godt, Andreas. Så skal jeg da lige love for, at du tog modet fra os alle sammen der. Så var det ikke nogen god dag alligevel. Hvad skal vi så? Var jeg glad for, at du spørger. Tak for spørgsmålet. Ja, det passede lige som fod ind i hoset til det, jeg skulle til at lave nu. Fordi vi skal nemlig læse videre. Fordi at Paulus han siger, hvad er så opgaven? Hvad er så opgaven? Fra vers 14. Men hvordan... Ej, vi tager faktisk lige fra vers 13 igen.
Fordi at det hænger lige så godt sammen. Der står her, for enhver, som påkalder Herrens navn, skal frelses. Men hvordan skal de påkalde ham, som de ikke er kommet til tro på? Det er et godt spørgsmål. Hvordan skal de tro på ham, som de ikke har hørt om? Endnu bedre spørgsmål. Hvordan skal de høre uden nogen prædiker? Endnu bedre spørgsmål. Og hvordan skal nogen prædike uden at være udsendt? Som der så skrevet, hvor herligt lyder fodtrinene af dem, som bringer godt budskab. Hvad er vores opgave? Var det tydeligt? Måske. Men jeg kunne godt tænke mig at lige træde et skridt tilbage. Jeg hører ofte om, at jeg kan også godt selv finde på at sige det, at hold da op, hvor er vores samfund, der bare er blevet egoistisk og selvcentreret. Det er da helt vildt. Og der er faktisk noget om det, hvis man sådan lige kigger ud over det ganske danske land. Det er da helt vildt. Det er helt vildt. Alting handler om, hvordan at jeg ligesom kommer frem i livet. Hvordan jeg får mest ud af mit liv. Hvordan jeg udnytter mine evner bedst muligt. Hvordan jeg får maksimal profit. Hvordan jeg udnytter mit liv. Og alt det skal dokumenteres på Facebook og Instagram og Snapchat og hvad ved jeg. For ligesom at kunne vise, wow, jeg lever i hvert fald det perfekte liv. Eller i hvert fald noget, der ligner. Puha. Sikke nogle mennesker derude, var. Frygtelige, frygtelige mennesker, der lever så selvcentreret og egoistisk. Nu skal de spørge, hvis man er på Hjallerup, er man så gået fri? Stopper smitten, når man tager på bibelcamping? Stopper smitten i kirken? Eller ser vi den ikke, hvis den har fået et religiøst udtryk? Fællesskabet. Ved du hvad? Jeg skal have noget ud af det fællesskab der. Ellers så gider jeg ikke at komme. Gudstjenesten. Det skal sige mig noget. Ellers så gider jeg ikke at være der. Lovsangen. Vi skal synge de lovsang, jeg vil synge. Og hvis vi synger nogen, jeg ikke gider at synge, og vi synger for mange af dem, eller for mange af dem, jeg ikke kender, så gider jeg ikke komme, og så har det været et skodmøde. Hvis taleren, han har været kedelig. Hvis taleren, han ikke har sagt mig noget, så har det været et dårligt møde. Jeg gider ikke at være med til noget, som jeg ikke får noget ud af. Og i sidste ende, så handler det jo faktisk om, om jeg ligesom får fyldt på, og om jeg ligesom bliver frelst. Det er det, det hele handler om. Ser vi den ikke, når den har fået religiøst udtryk? Lad mig bare lige slå fast, at det, selvfølgelig er det godt. Selvfølgelig er det godt at synge en masse lovsang, som man kan synge med på, og som tiltaler en. Selvfølgelig er det fedt, når taleren han siger noget, jeg kan bruge, og når han ikke bare står og læser op for sit manuskript, og så sætter sig ned igen. Selvfølgelig er det da godt, at gudstjenesten siger en noget, og selvfølgelig handler det der om du bliver frelst eller ej. Men hvis du tror, at det er det eneste, der er at sige. Hvis du tror, at der ikke er mere at sige, end at det handler om, at du bliver frelst, så tror jeg simpelthen, at du går glip af noget. Jeg tror, vi går glip af så meget, hvis vi tror, at det med Jesus, det handler om jeg bliver frelst. Og dem omkring os går glip af endnu mere. Inden vi går videre til det næste, så har jeg bare lyst til at lave en lille parentes. Fordi, jo, vi har vidnesbyrd om, at Jesus han møder mennesker direkte. For nogle år siden mødte han en dansk journalist et eller andet sted, nede sydpå, Spanien måske. Vi har masser af vidnesbyrd om, at Jesus han møder muslimer i drømme, som faktisk bliver omvendt. Fantastisk. Gud han er større. Gud han er større. Men lad os lige læse vers 14 igen. Hvordan skal de påkalde ham, som de ikke er kommet til tro på? Hvordan skal de tro på ham, som de ikke har hørt om? Hvordan skal de høre uden nogen prædiker? Hvordan havde vi egentlig tænkt, at Gud han skulle nå mennesker, som han ikke har nået endnu?
Hvordan havde vi egentlig tænkt, at Gud han skulle nå hen, så de faktisk også kan påkalde hans navn og blive frelst? Hvordan havde vi tænkt os, det skulle gøres? I Matthæus 28, vers 18-20, prøv ikke at slå det op, men der siger Jesus noget. Han siger, det er mig, jeg giver al magt. Hvis I har været i kirke, så har I hørt det. I himlen og på jorden. Gå derfor hen og gør alle folkeslag til mine disciple, i det døber min faderens, søns og helligåndens navn. Og så videre. Jesus, han er tydelig. Han siger, jeg vil bruge jer. Jeg vil simpelthen bruge jer til det. Det er også tydeligt her. Det er også tydeligt her. Om i apostlenes gerninger, og dem, der har lyst, må gerne bladre med. Vi skal bare om i kapitel 1, og så tager vi den lige lidt fremad der. Kapitel 1, vers 8, den skulle vist også komme op. Bum. Fordi apostlenes gerninger er sådan... Foregår der lidt det samme her, som der foregår i Matthæus 28. Apostlenes gerninger er den gode toer til Lukas evangeliet. Det var ikke en dårlig toer, han fik lavet. Rigtig god toer, han fik lavet. Han har lige så gang i, og Jesus, vi hopper ind her, hvor Jesus han er, sådan, han er lige på vej afsted. Men han, der er noget, han lige vil have sagt, inden det er, at han forlader skuden her, og så sender Helligånden i stedet for, for at arbejde videre. Og han siger til dem, inden han tager afsted her i kapitel 1, vers 8, men I skal få kraft, når Helligånden kommer over jer, og I skal være mine vidner, okay, understreg vidner, bum, vi bruger det lige lidt senere, I skal være mine vidner, både i Jerusalem og i hele Judæa, Samaria og til jordens ende. Jerusalem, Judæa, Samaria og lige til jordens ende. Hopper vi hen i kapitel 2, så kan vi se, at her kommer Helligånden, som Jesus han lige har sagt i kapitel før, wow, så kommer Helligånden, bum, og de får simpelthen Helligåndens udrustning til det, de skal. Okay, så må de fleste disciple sidde og tænke, godt, Jesus han sagde noget, det sker nu, så kan det være, at vi skal ud til Jerusalem, Judæa og Samaria og verdens ende. Men det gør de ikke. Disciplene sætter sig ned i Jerusalem og hygger. De bliver alle sammen i Jerusalem, sætter sig ned. Jeg ved ikke, hvad de sådan havde. Men det er også lige så hyggeligt. Og kender vi jo hinanden, og det er lidt hyggeligt. Og Bartolomeo, som spiller godt på guitar. Og det er også bare lidt træls, og sådan skal rejse fra hinanden. Disciplerne bliver i Jerusalem. Hvad sker der? Jesus han har sagt, Jerusalem, Judæa, Samaria og verdens ende. Når I får Helligånden. Men der sker ikke en skid. Hvad gør Gud? Står op hen i kapitel 8, så vi ser, hvad Gud han gør. For disciplene bliver i Jerusalem. Men Gud, tror jeg, sender forfølgelser. I kapitel 8 kommer der simpelthen forfølgelser i Jerusalem. Og alle disciplene bliver nødt til at flygte ud af Jerusalem. Til Jerusalem, Judæa, Samaria og til verdens ende. Jeg er nødt til at spørge, er vores kirker og vores missionshuse blevet vores Jerusalem? Er Hjallerup blevet vores Jerusalem? Jamen, vi hygger lige. Peter han spiller godt guitar. Og... vi skal i hvert ikke ud herfra. Der skal heller ikke nogen med. Og vi, i hvert fald ikke, hvis det sådan, de ødelægger det, vi har. Altså, de må ikke påvirke vores fællesskab. Men vi kan godt være med, hvis de sådan ligesom indordner sig under. Er vores kirker og vores fællesskaber blevet det nye Jerusalem? Jeg ved ikke, om vi har brug for forfølgelser. Det ved jeg faktisk ikke. Men jeg ved, at vi kan gøre noget lige nu. Vi kan gøre noget lige nu. Vi kan hjælpe hinanden. Vi kan hjælpe hinanden til at huske på, at Jesus, han sagde noget engang.
Det Jesus han gjorde, det var, at han tog de her 12 mennesker, og så sagde han, I er her nu. Nu tegner jeg nogle cirkler om jer. Den første cirkel kalder jeg for Jerusalem, det er tættest på. Så kalder jeg det næste for Judæa, det er lidt længere væk, Samaria, og så tegnede han cirkler rundt om disciplene. Så sagde han, I skal gå her. Hvad for nogle cirkler tegner Jesus om dit liv? Hvad for nogle cirkler tegner Jesus om dit liv? Hvem er tættest på dig? Din familie? Dine venner måske? Hvem er lidt længere væk? Naboer? Kollegaer måske? Hvem er længere væk? Det ved jeg ikke. Den hjemløse, der sælger hus forbi nede ved Netto. Hvad for nogle cirkler tegner Jesus i dit liv? Og hvem svigter du, når du bliver i Jerusalem? Hvem svigter du? Så kan det godt være, at der er sådan, at flere af jer, der sidder dernede og tænker, og vi hopper bare lige herover igen. Så måske flere af jer, der sidder dernede og tænker, det ville jeg selv have gjort, hvis jeg sad nede på den stol. Åh, nej. Åh. Nu står han og siger noget om, at vi skal fortælle noget, og det er jeg bare så dårlig til. Åh, jeg kan ikke finde ud af det. Og jeg har aldrig netop nærmest gjort det i mit liv, og jeg er nok en dårlig kristen, og Jesus han er garanteret skuffet over mig, at jeg ikke sådan, og jeg kan ikke finde ud af det og sådan noget. Prøv lige at høre her. Og det her er sagt på den mest kærlige måde, jeg overhovedet kan komme i tanke om og sige det til dig på. Og det her, det er sagt til mig. Hold da helt op, hvor alting bare handler om dig, var. Solen og månen og stjerner, det drejer sig bare om dig, var. Det er da helt vildt. Mig. Prøv lige at høre, det her, det handler ikke om, hvor god en kristen du er. Eller hvor god en kristen du nu kan blive. Det der med at være god kristen, det handler om, hvor god Jesus han nu kan være til det. Og så kan vi sige tak, det vil jeg gerne være med til. Det handler det slet ikke om. Det her, det handler ikke om, hvordan du tager dig ud i andres øjne. Det handler ikke om, hvordan du tager dig ud i dine egne øjne. Og det handler slet ikke om, hvordan du tager dig ud i Guds øjne. Det her, det handler om, at det er hamrende livsnødvendigt. Det er hamrende livsnødvendigt. Forestil dig, at du er på en færge, og du finder ud af, at den her færge, den er på vej ned. Hvad gør du ved det? Sætter du dig op i en redningsbåd og siger, pyha, det var godt, jeg klarede den. Så satser jeg på, så ved jeg ikke, om de andre lige fandt ud af det. Eller går du ud og siger, hey, skibet er på vej ned, I kan komme med herover. Eller forestil dig, at du finder ud af, at man faktisk har fundet en kur for kræft. Tager du så bare en dosis med hjem og tænker, pyha, det var godt, jeg klarede den. Eller fortæller du dine venner og din familie om, som måske faktisk har brug for den medicin også. Vi er så gode til at fortælle hinanden om alle mulige gode ting. Hey Karina, der er gratis is nede i Paradis Is her i weekenden. Hey, har du smagt den nye burger ude på McDonald's? Vi er så gode til at fortælle hinanden om ting. Hvad hvis det, vi havde at fortælle, var endnu vigtigere? Det her, det handler ikke om, hvor god en kristen du nu kan være. Og det her, det handler ikke om, hvordan du tager dig ud i hverken andres, dine egne eller Guds øjne. Det her, det handler om, at det er sindssygt livsnødvendigt. Hvad kan vi gøre? Et af de ord, som går igen, og som jeg synes er helt fantastiske, og som vi også læste her i Apostlenes Gerninger, det er ordet at vidne. Vi læser det flere steder i vores Bibel, og Paulus og Peter bruger det også flere gange, når de skal beskrive, hvad er det, vi skal gøre, hvad er vores opgave? Så bruger de også ordet at vidne. Og jeg synes, det er fantastisk. Jeg synes virkelig, at det er et fantastisk ord. Fordi et vidne kan slet ikke komme af sig selv. Et vidne
skal først have været vidne til noget, eller være vidende om noget. Et vidne kan ikke stilles til regnskab for, hvordan og hvorledes, og hvordan hænger alting sammen og sådan noget. Nej, et vidne er kun et vidne, fordi at vedkommende deler det, som vedkommende selv har oplevet. Et vidne kan kun dele det, som et vidne selv har fået ind. Og kan ikke stilles til regnskab for alt muligt andet. Vi er sat til at være vidner. Lige her, der kunne vi godt have haft sådan et eller andet opmuntrende afsnit ind. Et opmuntrende afsnit om, hvordan Gud han arbejder igennem os, uanset om vi vil det eller ej. Et afsnit om, hvordan vi stinker af noget. Det kunne vi, fordi at det er sandt. Vi kunne også have haft et afsnit ind, hvor jeg havde hævet fat i sådan et eller andet citat af Frans af Assisi, hvor han siger et eller andet med, at I skal prædike evangeliet og om nødvendigt bruge ord. For I kan prædike evangeliet ved egentlig bare at leve som kristne. Og det kunne vi også, fordi at det er sandt. Men i Nyt Testamente, i hele Bibelen for den sags skyld, løber der to linjer. Den ene linje er den opmuntrende linje. Og det må vi aldrig glemme. Hvor Gud han igen siger, ved du hvad, jeg bruger jer. Når I tror på mig, så arbejder jeg igennem jer, om I vil det eller ej. Jeg gør det. Jeg bruger jer. Men samtidig er der en anden linje, som kalder, som udfordrer og siger, jeg vil bruge dig. Jeg vil bruge dig. Du skal være mit vidne, ikke bare med det, du gør, men jeg vil bruge det, du siger. Jeg må spørge, hvor langt tror du, budskabet om det her med Jesus, det var nået ud, hvis der var ingen af de her disciple, der havde tænkt, om jeg skal også sige noget. Hvis alle disciple, de havde tænkt, nå, ja, men, okay, ved du hvad, gutter, skal vi ikke bare sige, at det her det handler om, at vi sådan lidt, vi prøver at leve lidt ligesom de andre, og så kan det være, at de måske opdager, at vi er kristne til sidst, og så kan det være, at vi måske sådan, hvor langt tror du, at det hele var nået ud? Hvis der var ingen, der havde sagt noget. Hvor langt? Et vidne er et vidne, fordi et vidne har opdaget noget. Et vidne udfylder sin rolle, når han siger noget om det. Så han ikke siger noget, så er han stadig et vidne. Men han udfylder sin rolle, når han siger noget. Det her, det handler ikke om, hvor god en kristen du kan blive. Det her det handler ikke om, hvordan du tager dig ud i andres, dine egne eller Guds øjne. Men det her det handler om, det er hamrende livsnødvendigt. Romerne 10, 14 igen. Det var godt, hvis jeg lige har haft den klar her. Hvordan skal de påkalde ham, som de ikke er kommet til tro til på? Hvordan skal de tro på ham, som de ikke har hørt om? Hvordan skal de høre, uden at nogen prædiker? Er vi blevet så bange for, at folk bliver sat i fuldstændigt gøre-mode? Er vi ikke tør at sige det, som Bibelen faktisk forkynder? Er vi så bange for, at vi kommer til at misforstå det hele? Har vi lavet Frans af Assisis citat om og siger, prædik evangeliet og brug aldrig nogensinde under nogen omstændigheder ord? Det var ikke det, opmuntringen gik ud på. Har vi misforstået det hele? Tør vi ikke at sige, hvad Bibelen rigtig forkynder? Jeg må spørge igen, hvor langt tror du, det var nået ud, hvis ingen havde sagt noget? Hvor langt tror du, det var nået ud?
Så lad mig spørge dig om noget. Hvad har du opdaget? Hvad har du fundet ud af? Hvad har du oplevet med Gud? Hvorfor tror du på Jesus? Hvad har du opdaget, som er så godt, at du ikke kan slippe det igen? At du bliver nødt til at leve dit liv på det? Hvad har du opdaget? Hvad har du oplevet? Måske vi kunne bruge dagen i dag på at dele det med hinanden. På at dele, hvad er det rent faktisk, at jeg har opdaget? For hvordan skal vi kunne dele det med andre, hvis vi ikke kan dele det med hinanden? Måske det kunne være det, vi skulle bruge dagen i dag på. Godt, Andreas. Det er fint, men hvad skal jeg gøre? Hvad skal jeg gøre? Jeg kunne komme med et par bibelske bud på det. Vi kunne gøre lidt som Philip i Johannes evangelie kapitel 1. Philip, han var vidne til, at Jesus, han simpelthen var den frelser, som de havde søgt. Men Philip, han vidste ikke, hvad han skulle sige til hans ven Nathaniel. Han, jeg ved ikke, hvad han havde. Han løb over og sagde, jeg tror, du bliver nødt til at komme og se, havde han sagt til ham. Det var den måde, Philip var vidne over for Nathaniel på. Du er nødt til at komme og se. Kunne det være en måde at være vidne på? Kom og se. Prøv at komme med i kirke og se, hvad i alverden det er, vi har gang i. Prøv at komme med i vores fællesskab og se, hvad vi har gang i. Prøv at komme med på Hjallerup og se, hvad vi har gang i. Så sidder nok nogen dernede og tænker, det tror jeg ikke, at de skal være med til. Det tror jeg ikke, jeg har lyst til. Hvis du ikke har lyst til at invitere folk ind i dit fællesskab, gør I det så rigtigt? Hvis du ikke har lyst til at invitere folk ind i dit fællesskab, gør I det så rigtigt? Det kunne også være, at der var nogen af jer, som skulle starte et andet sted og invitere nogen på aftensmad. Invitere nogen på aftensmad. Rundt omkring i verden, der er der folk, der tager bokse med og stiller ud på gågaden og stiller sig op på den og siger, Jesus Kristus, han er verdens frelser, og forkynder evangeliet ud på hele gågaden. Jeg tror, der er meget få herinde, der er kaldet til. Jeg tror, der er mange flere herinde, der er kaldet til at give aftensmad. Jeg tror, nogle gange, så er vi nogen, som kan blive sådan, jeg ved ikke, om vi selv tror det, eller om vi bare får det sagt, men som tænker rigtig evangelisation, rigtig, hvor man deler evangeliet ud, så skal man ned på gågaden, og så skal man snakke med fulde mennesker. Det er det, det handler om. Yes, og det er godt, der er nogen, der gør det. Og vi må gerne opmuntre hinanden til at træde ud der, hvor vi ikke kan bunde. Det tror jeg er godt. Og det er godt og vigtigt, at der er nogen, der møder de mennesker nede i gågaden. Men prøv at høre, jeg tror faktisk, at der er flere af os herinde, som er kaldet til at give aftensmad. Jeg tror, der er flere af os herinde, som har fået et kald til at invitere en nabo på aftensmad. En kollega. Invitere nogen ind i dit liv. Bliv venner med dem. Investere i mennesker. Del ud af den kærlighed. Bliv venner. Giv aftensmad. Og se, hvad der sker. Giv aftensmad og se, hvad der sker. Inviter nogen. Og så kan du måske få lov til at vise og fortælle, hvad det fantastiske, som du har oplevet, det er. Er du rystet? Der er det godt nok lidt grænseoverskridende, det her. Det synes jeg faktisk selv, da jeg sad og lavede det her. Grænseoverskridende. Er du rystet? Det håber jeg faktisk lidt, du er. For jeg tror nogle gange, at det er det, vi har brug for at blive rystet ud af saltbøssen. Rystet ud af det Jerusalem, som vi nu fik sat os i.
Er du rystet? Vi skal slutte, og vi skal slutte med noget græsk, fordi jeg kan. Det skal vi. At vidne på græsk hedder martyreo. Et vidne på græsk hedder martyr. Et vidne på græsk hedder martyr. Hvad tror du, de første kristne, de vidste om, hvad det måtte koste at følge Jesus? Hvad tror du, de første kristne, de vidste om, hvad det måtte koste at være et vidne? Der skal være noget refleksion nu, og jeg har lyst til at stille et spørgsmål til den her refleksion til dig. Vi skal have lovsangsfest i aften. Og når vi synger til Gud, så åbner himlen sig. Prøv at tænk, hvis Jesus han kom igen i aften. Prøv at tænk, hvis Jesus han kom igen i aften. Hvem af dine venner og familie vil du være bange for, ikke var med? Hvis Jesus kom igen i aften, hvem i dine cirkler vil du være bange for, ikke var med? Og er det værd at gøre noget ved? Eller har du det fint over i redningsbåden? Lad os slutte med at bede sammen. Jesus, tak fordi, at du vil bruge os. Jesus, tak fordi du er større, tak fordi du når mennesker. Men Jesus, jeg beder dig om, at du må udfordre os. Jesus, giver os hjerte for de mennesker, som er i vores cirkler. Jesus, ryst os og brug os. Amen.